Bibliotekerne skal være med til at styrke børns bevidsthed om og kendskab til computerspil. Derfor har Aarhus Hovedbibliotek arrangeret forskellige events for børn, hvor man tager både børnene og computerspillene seriøst. Vi har lavet nogle spiludviklingsworkshops, hvor børn har kunnet få lov til at prøve at udvikle et spil helt fra A til Z, og hvor der så har været unge spiludviklere, der har hjulpet dem og guidet dem og vejledt dem, og hvor de står med et færdigt produkt, når de går hjem, og de kommer igennem alle de forskellige faser, som for eksempel storytelling, og de arbejder med æstetik, de arbejder med lyd, de arbejder med strategi i forhold til at udvikle et spil, og alle de her ting skal de arbejde med, både i forhold til produktet og få det til at hænge sammen, men også sammen som gruppe. Biblioteket arrangerede, blandt andet i samarbejde med Palles Gavebod, en konkurrence på nettet, hvor man kårede årets juniorspiltalent. Men man lavede også film som disse, hvor skuespillerne var karakterer fra computerspillet World of Warcraft, og børnene de var manuskriptforfattere, instruktører osv. Det handler dybest set om digital dannelse. Når man selv sidder og skriver sin historie, laver sin film, laver sit spil, så er man helt nede og skal finde ud af, hvilke virkemidler skal jeg bruge for at få mit budskab ud til den, som jeg laver spillet til. Det er en af de ting, som man kommer ind på i de her workshops. Vi håber, at de i hvert fald får et mere nuanceret billede af, hvad det er, spilmediet, hvordan det fungerer, og hvad det er, det kan, og hvad det består af. Og så håber vi selvfølgelig også, at de opnår en større bevidsthed om de medier, som de møder i dagligdagen. Og her er spil jo i hvert fald en af de medier, de møder på rigtig mange platforme i dag.